jeg bor, og her jeg skal bo resten af mit liv. Vi kender hinanden. Vi ved, hvad hinanden står for. Vi har følt os sådan enormt godt taget imod. Jeg synes, det er et sted, hvor man holder sammen. Jamen, det betyder rigtig meget at få sin egen læge heroppe, fordi at det er rart, at man kommer til den samme hver gang, eller i hvert fald en, der kender ens historie, også når man har børn. Lægesituationen lige nu, den er stabil. Og den er dækket med det, vi kalder udbudsklinik, hvor et firma sørger for, at der er den service, som folk har krav og ret til. Det giver en ro, tror jeg, i folks sind, at der er en fast læge her. Jeg tror faktisk, det er meget vigtigt. Sådan har jeg det selv i hvert fald. Det tænker jeg vil betyde noget for mig. At det er en, der ved, hvem jeg er, hvor tosset jeg er, hvor tåbelig jeg er, hvor mærkelig jeg er. At det ikke er en ny læge, man hver gang skal forholde sig til, der skal til at tænke, hvad er hun for en krav? Vores drømmescenarie, det er, at 1. april 2021, der er der to nye praktiserende læger, som er klar til at starte i klinikken i Hvidbjerg. Fordi vi tror, at en læge vil være utrolig godt tilfreds med at komme og være læge for os. Jeg elsker det der lille samfund, hvor vi egentlig godt tør hilse på hinanden og sådan noget. Altså her der er legekammeraterne lige rundt om hjørnet, og alle forældre ved, hvis barn man er. Jeg tror, det er sådan ret prisværdigt og let at flytte hertil som sognepræst. Fordi at man bliver fra dag et af kastet ud i en social sammenhæng. Og man er meget værdsat, når man kommer. Jeg forestiller mig, det er lidt det samme som at komme til som læge. Der er plads til, at man tør at slippe børn af syne. Nærvær og familie. Her føler jeg mig hjemme, og her har jeg stort set alt, hvad jeg skal bruge. Der er plads til at starte en familie. Der er plads til at være os. Der findes ingen sted, der er bedre. Det tror jeg så. Der er alt det, der skal til, synes jeg, for at gøre et sted dejligt. Da jeg gik på arbejde, så kørte jeg hjem og tænkte, hold da op. Det er ligesom at holde ferie. Der er plads. Fred og ro, og ja, det er bare skønt, og ja, det. Nu går jeg helt klog i det. Hvis vi bliver gamle og sære, kan I så ikke bare lade os sidde ned på den bænk? Vi vil gerne blive her.